Hej, mit navn er Magnus, jeg er 24 år, jeg bor i New York, og i dag vil jeg tage dig med ned på et review på mit absolut yndlings Chinese dumpling noodle spot i Chinatown. Kom. Så jeg synes personligt, det ser meget skummelt ud, men nu skal vi få kigge på det. 4 stykker af dem her for $3. Det er meget, meget billigt herovre. Det får noget ting selv meget meget til. Selvfølgelig en Cracken Kel DC. Lad os lige på den her. Godt. Soy, chili. Det her er altså bare det spot der. Så får jeg lige en pork wonton noodle soup. Ofte spørger folk mig herovre, hvad er dit yndlingsområde i byen så? Jeg synes, det skulle være til Chinatown, for man kan få så meget forskellig mad for så billige penge. Og jeg er en foodie, big food guy. Ikke for sjov, jeg har vejet 175 kilo. Jeg skal så også lige sige, at det er det eneste måltid, jeg spiser i dag, fordi jeg prøver stadig at vinde $100,000 til Turkish Fitness Champions. Og jeg er allerede nede 5 kilo på en halvanden uge. Jeg skal måske lige have noget protein shake til aften, for at få noget mere protein, hvis lige det her. Hvis man lige skal have lidt ekstra bak, jeg havde bare chili sauce direkte ned her. Jeg tror, det er godt, man kun får 4 af dem her, fordi jeg er sgu lidt filthy. Jeg går for Reddit, og jeg spiser noget 10 bakker. Jeg har også fået min noodle soup med. Nej, det hedder en pork wonton. Pork wonton soup, og det her det må så være pork wonton. Jeg er faktisk ikke særlig begejstret, og jeg bestilte bare for at prøve noget nyt. Jeg har ikke særlig meget til så specielt, det er så varmt med blot. Faldt bare varmt. Det smager næsten bare vanligt. Det er det begge der er. Jeg vil lige smage på dem her. Det smager ikke noget. Begge. Bare næste gang. Dumplings og pork fried bun steak dumplings. Ja. Det er mit review. Det ligger op for mig, mens jeg sidder hen og har lavet lidt food. Så inde i køkkenet, så har der været en eller anden. Han er i gang nu. Han er i gang inde i køkkenet. Han har fået lov til at gå ind i køkkenet og lave food. Kom til. Det er nok fordi de taler sådan et sprog, det kan jeg ikke komme ind til. De taler ikke så godt engelsk, men det er næsten like og kommenter, hvis jeg skal lave flere af de her videoer med reviews, vlogs, kinda quite funny. Og næste gang har jeg en mikrofon, proper, så det bliver lidt mere professional nu.